de her vedtægter. Men Claus Højer, værsgo, du har tegnet ind. Værsgo. Tak, Arne. Jamen, jeg vil kun støtte dig i, at vi skal vedtage de her vedtægter, fordi jeg har selv været med til at bestemme dem i Beredskabskommissionen. Jeg kan sige, at da vi får den her opgave sidste sommer, så er det jo altid træls, man skal have til at forandre nogle ting, man har i forvejen. Men det kan nogle gange styrke lidt, fordi vi kan se i og med, at vi skal ud og lave en rationale, at vi kan samle flere opgaver og løse dem i med en fælles indsats, blandt andet vagtcentralerne, vi samler. Men på det operationelle niveau, der ændrer vi ikke en hel masse, bortset fra at vi begynder at tænke i klynger. I stedet for, at vi har vores egen brandbiler i Hjørring og i Brønderslev og så videre, slår vi sammen i klynger. Og selv den her klyngetank vil jeg godt lige dvæle lidt ved. Fordi nu har vi jo et par stykker der på Vellenbohus i tirsdags. Og der bliver jo snakket om, når vi sender penge til Frederikshavn, og hvorfor gør vi det? Men der kommer altså noget tilbage, så netto får vi en masse ud af at arbejde i de her klynger. Og vi ser det også, når vi møder borgerne ude omkring, at de skal tænke lidt mere på tværs af kommunegrænsen. Og det er jo et strålende eksempel på, at vi gør det her med Beredskabskommissionen. Og vi er også i gang med inden for kommunegrænsen at tænke klynger omkring vores landsbyer. Det, der er vigtigt for mig med den her omstrukturering, det er, at responstiden den fastholdes. Det må altså ikke tage længere tid at få slukket branden hjemme i laden. Og det gør jeg heller ikke med den her ordning, så det er vigtigt for mig. Og så kan jeg komme med sådan lidt humoristisk indslag og sige, at ham vi er ansat til at styre det, hedder Bjarne Grøn. Altså ikke fordi han er grøn, han er meget, meget kvalificeret. Så har jeg en lille bøn til dig, fordi det er dig, der kommer til at repræsentere os fremover i stedet for Beredskabskommissionen. Det nationale beredskab skal jo også bare, og det er 60 millionbeløb. Der hvor jeg kan være en lille smule bekymret her, det er, at det nationale beredskab, det er dem, der uddanner vores værnepligtige til at lave miljøkontrol og til førstehjælp og til at slukke brand osv. Hvis det bliver påvirket alt for meget heroppe nordpå, så kan jeg frygte lidt for, hvordan vi kan rekruttere til vores klynger. Så i det omfang, at du har indflydelse på det, når du er afsted, så vil jeg håbe, at du vil gå opmærksom på de ting. Ja, tak for det, Claus. Og det tilsagn, det kan jeg sagtens give, fordi der tror jeg godt nok, vi er ufattelig enige i forhold til, at nogle af de situationer, hvor vi har behov for de orangede biler, eller for den sags skyld, de må male dem, for min skyld i hvad farve det skal være, men lige nok dem, som du henviser til, det statslige beredskab, ja, der har vi i hvert fald set heroppe også i uge 42 i 2014. Der vil jeg nødig have været i Hjørring Kommune, hvis vi har kunnet trukke på nogle ekstra pumpekapacitet og nogle ekstra hænder i forhold til en helt fuldstændig uvirkelig situation, hvor vi fik vel 15 overkørsler, fuldstændig jævne på grund af vandmasser. Vi fik store dele af vores landsdel, vi fik store dele af vores egen kommune, vel en tredjedel af vores infrastruktur afskåret for at kunne køre til hinanden. Og der har man jo behov for sådan noget som det her. Det har vi også noget, der er tørker, så det kan jeg kun sige, det vil jeg slås for. Jeg tror også, der er en minister på området, som siger, at det statslige beredskab, det måske ikke skal nedlægges, men det kan godt ske, at de skal finde ud af at spare på en anden måde. Så nu må vi se, hvad de skal. Det er klart, at vi skal ikke finansiere det ude i kommunerne. Det vil jeg gerne sige. Det er noget, vi har taget vores del, og derfor så må staten selv finde ud af, hvordan de vil finansiere det her. Det vil vi holde øje med. Med de bemærkninger, så har vi godkendt de nye vedtægter, og